Så er der Onkel Reis julefis, og det bliver skide sjovt. Så er der Onkel Reis julefis, og det bliver skide sjovt. Så er der Onkel Reis julefis, og det bliver skide sjovt. Så er der Onkel Reis julefis, og det bliver skide sjovt. Hej med jer, og velkommen til Onkel Reis julefis. Som i dag dufter af flæskesteg og rødkål. ja, og af fis. Prøv at se her. Bum, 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 bum. Så gør det. Nå, onkel Rej, jeg har virkelig glædet mig til det. Ja. For i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver en mandengave af sten. Ja, og senere i programmet, så vil jeg læse en julehistorie op, selvom jeg ikke kan læse. Ja, men det er først senere. Du handler lige om mandengaven. For mandengaven, det er jo den gave, alle drømmer om at få. Så hvorfor ikke gøre noget specielt ud af den, og lave den selv af sten? Brille, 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 brille. Så, Ved du hvad? Jeg har mødt en nisse på vej herhen. Ja, prøv at se, hvad jeg fik her. Bum! En nisseøl. er den dernede på? Det er den der. Prøv at se her. Et ægte nisseøl med nissehue og alt muligt. Kan jeg vide, hvordan den smager sådan en? Skal vi ikke prøve at smage brille? Onkel Rej, må man gerne drikke øl i Ramachan? Ja, hvis det er nisseøl, så må man gerne. Men vi har ikke en øloplukker. Så er det jo heldigt, at jeg kan åbne øl med øjnene. Prøv at se her, brille. Sådan der. Vil du smage først, brille? Ej, det tør jeg altså ikke, onkel Rej. Nå, så gør jeg det. Skål. Puha. Jeg kan ikke lide nisseøl, brille. Så er det din tur. Ja, okay. Ej, den smager af tis. Hvad var du fik den af? En nisse. Var det en drillenisse? Han driller mig i hvert fald med, at jeg har briller. Ved du hvad, brille? Så kommer han faktisk også ud af toilettet med flasken. Onkel Rej, jeg tror altså ikke, der er nisseøl den flaske der. Nej. Nå, væk med den. Det gider vi da ikke have så. Sådan der. Væk med dig. Onkel Rej, krøl du lige flasken sammen? Ja, det er mest miljøvenligt. Det troede jeg kun, man kunne gøre med dåser. Jeg gør det også med flasker. Altså, onkel Rej. Hov, brille. Du har noget i næsen. Har det? Jeg synes nok, det var. Brille, du har en selvløsende busmand på at se her. Whip. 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 Og så den svær. Whip. Og så gennem brille. Whip. Så kom den igen. Guffe, guffe. Det er Onkel Reis julefis, og det er skide sjovt. Og så var der julemanden, han kastede snebold lige i nakken på den afskyelige snemand. Nej, blev han så ikke sur? Jo, det gjorde han. Men det viste sig, at den afskyelige snemand, det er en dame. En dame? Ja, og julemanden og den afskyelige snemand, de blev kærester og kysset og alt muligt. Ja. Hej med jer, og velkommen tilbage til Onkel Reis julefis. Nu kan I vist ikke vente længere. Prøv at høre Onkel Reis julehistorie. Nej, prøv at jeg laver en flot mandengave af sten. Brille. Jeg tror faktisk, børnene hellere vil høre en julehistorie. Prøv lige at se. Ja, de nikker. Det gør de også. Ja, nå, her kommer den så. Julebogen. Sådan der. Onkel Rej, jeg tror, du vender bogen på hovedet. Brille, jeg skal læse. I en lille landsby, der hed Velling, boede der engang en nissefamilie. Der var en nissefar og en nissemor og en lille nissedreng, der hed Nissebiver. Og Nissebiver, han var helt utrolig dum. Den dummeste nisse i Velling og omegn. En juleaftens morgen vågnede Nissebiver op og havde glemt, hvad han hed. Han troede, han hed Jottebiver, for han havde drømt, at han boede i Alperne og jotlede for køer, fugle og nissepiger. Nissefar og nissemor havde travlt med at forberede juleaften, så de opdagede slet ikke, at Nissebiver ikke kom, når de kaldte på ham. Og først da julemiddagen stod på bordet, opdagede nissefar og nissemor, at der ikke sad nogen ved Nissebivers stol.
Det var mærkeligt. De kaldte på Nissebiver. Nissebiver! Nissebiver! Men Nissebiver, han kom ikke, for han troede jo, han hed Jodlebiver. Til sidst så gik Nissemor ind på værelset og hentede ham. Og da de alle sammen havde spist, til de ikke kunne spise mere, skulle der pakkes julegaver op. Nissefar fik et par røde sandaler af Nissemor, og Nissemor fik en hårtørrer af mærket krølletop af Nissefar. Men da det blev Nissebivers tur til at få sin gave, forstod han ikke, at gaven var til ham, for der stod til Nissebiver på gaven, og han troede jo, han hed Jodlebiver. Så Nissebiver fik aldrig sin gave, og det var jo ærgerligt. Men allermest ærgerligt var det, at der i julegaven var en helt ny grammofonplade med tarmrenseren fra Hobro, Jodlebiver. Se, Brille, det var en rigtig julehistorie. Onkel Rej, jeg vidste ikke, nisser var så dumme. Det er det. Det er derfor, man aldrig har set en nisse med skolelærer. Det var også lidt synd for Nissebio, at han aldrig fik hørt grammofonpladen med Jodlebiver. Men det gjorde han, for hans far gik ned i genbrugsbutikken i Velling og købte den til ham. Brille, skal vi køre noget juleheavy efter alt det Jodlebiver? Jo, det kan vi godt. Det var godt. 1, 2, 1, 2, 3, 4. På loftet sidder nissen med sin julegrød, sin julegrød, så god og sød. Han nikker og han spiser, og han er så glad, for julegrød er hans bedste mad. Men rundt omkring står alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. De vil så gerne have lidt julegodter, og de står om nissen til de ringer. Højt på træets grønne top, der står der juleglanse. Spillemands med lyst, de har for nu begyndt at danse. Lykke og smuk dit hår, de mine, og ikke rømme den rosin, hvor børsen træet vises. Siden skal de spises. Nissefaren er en lille hissig prop, og med sin krop, han gør et hop. Jeg henter katten, hvis I ikke holder op. Når katten kommer, skal det nok blive stop. Så bliver alle rotterne så bange, og så bange, og så bange. De vender sig og drejer et par gange, og 1, 2, 3, så er de væk. Julesangen, de kan ikke blive for vilde. Du går nok gang i den der. Brille, ved du hvad? Hvis du gror noget langt hår og kommer til at lugte lidt mere sved, så må du gerne være med i Heavy Band. Må jeg det? Ja, det må du. Men du skal først bestå optagelsesprøven. Nå, hvad er det for en optagelsesprøve? Brille, man skal kunne spise et helt glas med sennep og råbe så højt, at man kan høre det helt op i Norge. Så er man mega heavy. Det er Onkel Rejs julefis, og det er skide sjovt. Så er mandelgaven af sten ved at være færdig. Nu skal I bare se her. Sådan. Så kan man altid menes med en flot sten, at man fik mandelgaven til jul. Jeg har også lavet en mandelgave. Prøv at se her. I stedet for en marcipangris, så har jeg lavet en marcipanfuglederkop med chokolade på. Har du lavet den der? Ja, ned på gulvet. Det er derfor, det flyder med chokolade og marcipan over det hele. Det gør da godt nok. Onkel Rej, tror ikke, man bliver bange, hvis man får sådan en der? Nej, Brille. Ved du ikke, at edderkopper de slet ikke er farlige? Og faktisk, så lagde jeg engang arm med sådan en fuglederkop der. Og selvom den brugte alle sine arme og sine ben, så vandt jeg over den. Jeg tror alligevel, jeg ville blive bange, hvis jeg fik sådan en marcipan-fuglederkop. Brille, prøv at se her. Jeg har lavet en fingeradventskrans. Onkel Rej, der er ikke en finger! Ja, det er det da. Jeg har tændt alle de 4 stearinlys. Nå, jeg har 4 lys. Ligesom en adventskrans. Nemlig. Onkel Rej, er det ikke farligt, det der? Jo, men også lidt hyggeligt. Au. Onkel Rej, skal vi ikke se en dejlig julemusikvideo? Jo. Det bliver også det sidste, vi når for i dag. Der er ikke tid til mere julefis. Tak for i dag, og på gensyn. Hej, hej. Hey, onkel Rej.